Magnus, en kold og lidt våd aften her i start maj. Hvordan har din torsdag aften været? Jo, den var egentlig helt udmærket. 3 point, holder 0, og så spiller vi egentlig en rigtig god kamp. Så min torsdag aften har været rigtig fin, synes jeg. Og hvad er det for en kamp, du oplever inde på banen? Der er mange chancer i første halvleg, men uden det rigtig bliver forløst. Hvad er det, der lykkes i dag? Jeg tror egentlig, vores spil med bolden lykkes okay. Som du selv siger, så har vi nogle chancer i første halvleg, vi ikke ligesom får scoret på. Og når vi så får hunden på byen i anden halvleg, og de får det røde kort, så, ja, så er kampen lidt lukket, og vi holder den i egne rækker i rigtig lang tid, og kører lidt cruise control på vej hjem. Så jeg synes egentlig, det var meget moden præcision også til sidst. Og så får du selv scoret lidt på et straffespark. Hvad når man har tænkt, når man står og venter på, at man får lov til at sparke det straffespark der? Jamen, det tog jo lidt tid, før jeg kunne få lov til at sparke det spark, så jamen, jeg går bare og koncentrerer mig lidt. Sørger for ikke at komme så meget ud af den, og så vælger jeg en side og sparker så hårdt, jeg kan. Og trash-talker lidt målmanden, så ja, det er sådan lidt det der sker. Og så er der jo så 4 kampe tilbage, og nu en vigtig sejr med 10 point ned til Esbjerg. Kan man lade være med at tænke lidt på oprykning nu? Altså, selvfølgelig er vi et skridt tættere på, end vi var før kampen, og vi har 3 point rigere, så det er super fint. Men det der med at sige, at vi er rykket op, før vi er, det har jeg ikke så godt med. Så hvis vi bare kan fortsætte, så har jeg også en kamp mod Viborg, som også er rigtig vigtig. Så vi tager næste kamp lige nu.